Så vil jeg sige tak for invitationen for at komme her og give mit besøg med omkring den inkluderende skole. Vi arbejder med afsæt i indsatser for de mest problematiske børn eller inklusionsbørn, som der er nogen, der fortsat kalder dem. Men i hvert fald prøve at komme med et bud på nogle problemstillinger omkring inklusion og skole, og har sådan cirka en halv time til rådighed, og vil have tre tempi. Og det ene er lidt overvejelser omkring, hvorfor inklusion altså lige pludselig blev i tale sat som et helt centralt ord 18 år efter det kom ind i vores verden. Så det er sådan en lille appetizer, og så ellers kom ind omkring det, jeg nok synes, der er det vigtigste at holde fast ved, det er, at når skolereformen er kommet sådan lidt hostende i gang her, er det simpelthen fordi, at der blev taget et kick-off allerede i 2010, og det er så det, der i dag, så at sige, skaber problemer. Og derfor er min konklusion også, at jeg tror, der kan komme nogle gode ting ud af folkeskolereformen om 6-8 år. Og ellers vil jeg så også, og det er blandt andet, fordi jeg ikke rigtig ved, hvem jeg snakker med, vil jeg prøve at komme med nogle highlights omkring, hvad der i skolereformen efter min faglige vurdering, så at sige, har lidt at gøre med, hvor der kommer udfordringer og problemer i forhold til skolens vanskelige, eller måske snarere den inkluderende skoles nye elever. Men lad mig starte også med en anden konklusion, og jeg er lige blevet færdig med en artikel, der kommer nu her om et par måneder, omkring skolen, udsatte børn og unge, og den valgte jeg efter meget overvejelse at give titlen en svag karakter. Og så er der forhåbentlig nogen, der med det samme siger, aha, det er der med Kim Larsen, og vi er dem, de andre ikke må lege med, fordi vi er en svag karakter. Men det er faktisk ikke det, der er pointen. Pointen er, at det der i dag, så at sige, er blevet en hjørnesten i skolen, det er ikke at få en svag karakter. Og det er det, der så kommer i konflikt med den anden tilsyneladende hjørnesten, nemlig det handler om de gode fællesskaber. Og det, der er i spil i den inkluderende skole, det er så at sige præcis den problemstilling, der er mellem, at det handler om karakterer, og på den anden side, så handler det om fællesskaber. Og det er så at sige den, det er den klemme, det er i, fordi inklusionsbørn eller de tidligere specialpædagogiske børn, der var det jo sådan set underordnet, hvilken faglig præstation, de lavede, var de havde rimelig godt i specialskolen. Så der er nye vinde, og det er så dem, jeg vil prøve at give nogle bud på. Og jeg vil nok sige, at det mest overraskende for mig, når nu arbejder med specialundervisning i den menneskealder, og så de socialpædagogiske problemstillinger, så er det stadig en kilde til forundring, at det faktisk først omkring 2008, at ordet inklusion lige pludselig kommer ind og bliver dagsordensættende for skolens fremtid. Det er fra, ja, hvad 1994 er jo trods alt det ord, hvor det er kommet. Og så er spørgsmålet, hvad har det lavet de foregående 15 år? Og det er der, hvor i hvert fald at jeg vil mene, at vi der må holde fast ved, at når vi så snakker om inklusion, så er det ikke så meget i den oprindelige intention i forhold til Salamanca-erklæringen, men så er det simpelthen fordi, at inklusion behøver ikke nødvendigvis, at man skal være gode ved hinanden, eller man skal blive gode. Og det er derfor, at vi må kigge på den måde, hvorpå man definerer inklusion. Og det er, at det er jo en sætning, som handler om fra Socialstyrelsen, ikke? Det er en tilstand, hvor et objekt er inddraget i et fællesskab eller en sammenhæng. Og der skal vi måske lige have med, hvad der egentlig er den oprindelige definition af inklusion fra den store danske åbne encyklopædi. Ordet inklusion kommer af latin, inclusio, indespærring, eller at inkludere, at indelukke. Så på den måde så er inklusion, som altså er det etymologisk begreb eller sådan noget, så handler det dybest set om, hvor meget urenhed kan der være i en ren konstruktion, uden at den bryder sig, hvad hedder det, bare sig sammen. Og derfor er det opstået inden for konstruktionsteknologierne, hvor man simpelthen skulle sige, okay, hvor mange milligram kulstøv kan der være i en stålkonstruktion,
uden at den falder sammen. Og ordet, altså måden at definere inklusion på, synes jeg nok er rimelig tankevækkende, fordi det måske bliver vilkårene for en del af specialpædagogikens tidligere børn og unge, nemlig hvor mange af dem kan der tåles at være i den inkluderende normal klasse, uden at klassen bryder sammen. Så inklusion er et plusord, men et plusord, vil jeg sige, med grunde til at mene, at det inklusionsbegreb, der bliver ført til torvs i dag, egentlig ikke handler om at have det godthed, men handler om, at der skal være plads til alle, og hvis der er nogen, der opfører sig uordentligt, så skal de enten lære at opføre sig ordentligt, eller også så må de gå ud for døren. Sådan lidt sagt. Men den tredje dimension, og det er så den, der faktisk er lidt større betydning, fordi når inklusionsideologien eller inklusionspolitikkerne netop er kommet omkring 2010, så er det så at sige et led i den kursændring, som alle, der læser på, i hvert fald DPU og omegn, kan i søvne, nemlig det handler om konkurrencestaten. Og derfor er den moderne beskæftigelsespolitik, den moderne inklusionspolitik, er, at stort set alle skal være inkluderet med henblik på, at deres potentiale måske kan komme til syne. Og der har vi så det, der er problemet, nemlig at hvis den gruppe elever er ekskluderet i et særligt miljø, så er de jo ikke rigtig potentielle længere. Fordi der har været meget, meget lidt transfer tilbage fra specialskoler, specialklasser til normalklasserne. En kollega, Bjørn Hammer, har, synes jeg, skrevet det på en ganske, ganske klart måde, nemlig at det moderne billede af, det er, at alle individer, alle elever, altid betragtes som måske egnede. Og som han skriver, det er altså en situation, hvor eleven aldrig er dømt helt ude, men i sin evige potentialitet helt aldrig for alvor helt inde. Det er for at se et af de billeder, der bliver tegnet, eller er ved at blive tegnet, ikke kun af skolen, men af det samfund, vi er på vej ind i, at alle skal så at sige undgå eksklusionen, ikke fordi, at de skal være, så at sige, profiteret, forstå mig ret, at de skal helst være inden for normalitetens rammer, fordi det kunne være, der så lige pludselig kom en potentialitet til syne. I det større billede har jeg prøvet at lave en eksperimentel opsætning med at sige, at det der egentlig så er det samfundets aktuelle problem, hvor det handler om konkurrencestat, hvor det handler om effektivitet og produktivitet, så handler det om, at netop de små hælder, de små særlige cirkler, at det er dem, der skal nedlægges. Og der er skolen, og det er det, der er min pointe, der er skolen ikke noget særligt, fordi det gælder alle vegne. Det gælder inden for psykiatrien, der nedlægger man værestederne, det gælder inden for arbejdsmarkedstiltag, der nedlægger man, så at sige, ideen om, at man skal et eller andet sted hen og forberede til arbejde. Man skal direkte ud i arbejde, så man kan komme, hvor langt man kan komme det her. Vi har det inden for hjemløsområdet. Der handler det her, det housing first. Altså det handler om ikke noget med at være i særlige enklaver eller indelukker eller specielle steder. Det handler om at være ude i det almindelige samfund, fordi man hele tiden er potentielt værdifuld. Og det er så den logik, der så har sat sig inden for skolens verden, nemlig at vi skal hele tiden satse på, at alle eleverne er måske egnede. Og så har vi så det problem med dem, der har meget svært ved at opfylde kriteriet, måske egnet, hvor dårligt, eller hvordan vil deres fremtid så blive i den inkluderende skole. Men historien, og det er den, jeg så vil køre videre med, hvor jeg mener, at det er centralt at have baggrunden, at stort set alt, hvad der er indført under skolereformen, lige bortset fra de tre formålsparagraffer, de er så at sige direkte afledt fra de politiske initiativer, der blev sat i gang i 2010, altså 360 grader eftersyn, må det være.
Og hvor det der blev skrevet dengang, og det var jo de rapporter, der kom i 2010, at halvdelen af specialskolen skal nedlægges. Det er det, der bliver til 96% målet. At man ikke skal tro, at en diagnose i sig selv er hjælpgivende. Det er blevet udtrykt mange gange. Og derfor har vi igen det billede af, at i gåsøjne, bare fordi man måske har lidt autismespektrumforstyrrelse, eller fordi man måske har lidt ADHD og sådan noget, så skal man ikke regne med, at det så at sige er et privilegium, der giver særlig hjælp og støtte. Og det betyder, som det sidste, og det er det, der egentlig er problemet med 2010, hvad der skete mellem 2010 og 2014, det var, at der så at sige under den foregående regering, der blev allerede startskuddet givet, og dem, der tog det med kysthånd, det var kommunerne. Og derfor kom der fra 2010 og frem efter, kom der en lang række lokale inklusionspolitiske løsninger med tilbageføring af eleverne, manglende udskillelse. Og når den nuværende regering så at sige tillod det, var det efter mit bedste skøn, fordi der opstod lige pludselig et vakuum, hvor man sagde, nu snakker vi ny nordisk skole og går i dialog og går i fællesskaber, og imens der ellers blev snakket, så gik hele det kommunale maskineri i gang, og derfor fik vi simpelthen en kickstart på skolereformen, hvor inklusionsproblematikkerne allerede var i fuld flor. 2012-loven var også et højst besynderligt sag, altså. Men det handlede så om, at hvordan kunne vi reducere antallet af specialundervisningselever, og det kunne man så, det var anden juledag, hvor dronningen underskrev inklusionsloven kl. 3 om eftermiddagen, som lige pludselig betød, at vi gik fra 80.000 elever med specialpædagogi til 30.000. Altså det med, at hvis man er over 9 klokketimer, kan man få specialundervisning. En lov, der på en eller anden måde står i skærende kontrast, og det er det, jeg synes, der er en tanke ved at stå i skærende kontrast, præcis med forestilling om, at dem, der har svære ved den andre med at få karakterer, så at sige, skal have særlig hjælp og støtte. Det er, kan man sige på en anden måde, det kommer jeg tilbage til, det er et farvel til ideen om den lighedsfremmende skole, som skolereformen repræsenterer. Problemet var så også med inklusionsloven, at det jo kun var 20% af udgifterne til specialundervisning, der forsvandt, fordi det var specialskoler, det var specialklasser, men specialskolerne var de dyre. Og derfor bliver det så vigtigt at nedlægge dem også af økonomiske sparehensyn. Og lægge med til, at jeg godt understreger, at her snakker jeg om, hvad der så at sige bliver promoveret på lokalt politisk niveau, og ikke nødvendigvis på nationalt niveau. Samtidig bemærkes der også, at det synes jeg er måske lidt pudsigt i en sammenhæng som den her, så må vi så sige, at hvis der er noget, der er sket med skolereformen, så er det så at sige, at ordet inklusion er blevet det, vi kalder udfaset. Ordet inklusion eksisterer stort set ikke nogen steder i beskrivelsen af skolereformen. Det gør det lidt i optakten til det, det gør det ved skoletællerne, men i praksis, der er det så at sige ikke inklusion, der kommer på tale. Vi lavede, sammen med nogle kolleger lavede et projekt, hvor vi så skulle finde noget international litteratur fra Undervisningsministeriet, lave review omkring inklusion. Og det vi faktisk stødte på, det var, at der var flere og flere internationale studier, der pegede på, at inklusion ikke længere så at sige var et nøgleord. Fordi, og så kommer fordi, inklusion bliver knyttet til specialundervisning eller specialindsatser. Og i og med, at specialindsatser skal væk, så er det også være dumt at snakke om inklusion. Så derfor har vi altså en inkluderende skole, hvor ordet inklusion, så at sige, efter den politikbærende tænkning, er blevet ikke kun overflødet, men også belastende. Fordi det er inkluderende. Ja. Men samtidig, når vi så siger, hvad der sker med skolereformen under opstarten, så er der, hvor et af problemerne kom, jeg ansøgte lige før, det er, at den kritik, der er skolen, og jeg tror, at Christian kommer mere ind på det, kan man sige, at den bygger jo i allerhøjeste grad på enkeltstående mediesager omkring forældre, hvis barn, der har autismespektrumforstyrrelser,
virkelig har det så så dårligt i skolen, eller ADHD'erne, eller alle mulige andre, som lige pludselig ikke finder sig tilpas i skolen. Og der må jeg sige, der skete der en velkendt fejl, at fordi forløbet var uafvendeligt på grund af de kommunale Wild West-politikker, så kunne det så blive svært at, så at sige, lave en langsom opstart af skolereformen, således at det var så at sige, de nye elever, som skulle inkluderes. Og derfor har vi så nogle mediebilleder, der bliver tegnet, og endda også med hård profil, som dybest set egentlig ikke handler om skolereformen som skolereform, men om inklusionspolitikkerne op til skolereformen. Endelig er det, der så bliver den største udfordring for skolen, og det er sådan, jeg kommer eller fortsætter med lige lidt, det er, at det andet billede har også været, at jo op gennem nullerne, der var det, og jeg har været med til at lave flere undersøgelser omkring det, det handlede jo om, hvis der var nogle elever, som virkelig bare var ud til benet, enten adfærdsmæssigt, eller fagligt, eller noget andet, så galt det om at komme ind med dem. Og det var relativt simpelt. Og derfor alle de undersøgelser, der blev lavet op gennem nullerne, handlede så at sige om, at lærerne mente, at der var for mange urolige, der var for mange, der havde faglige problemer, underforstået, at de skulle ud i speciale undervisningsforanstaltninger. Og det kom de jo så en masse på den måde, at der var ikke en eksponentiel kurve, men der var en stærkt stigende kurve op til lige pludselig, at bølgen vendte omkring 2012. Men det, der er problemet så med den inkluderende skole i dag, det er, at jeg vil sige på den måde, at op gennem hele nullerne har normallæreren i normalklassen, i normalskolen, så at sige, ikke været konfronteret med den udfordring, der ligger i, at nogle af de meget anderledes børn er permanent til stede. Og derfor har vi nu, og det er det faglige problem, derfor har vi nu nogle meget, meget tunge, så at sige, normalskole didaktikker for lærere og normalskole traditioner for lærerne, og lige pludselig kommer der en klub af elever ind, som lige pludselig ikke længere kan relegeres eller ekskluderes. Og det gør simpelthen, hvis jeg skal sige det på lidt anden måde, det gør, at skolen er så at sige pædagogisk og fagligt uklar, eller har manglende erfaring for, hvorledes man arbejder med nogle af de børn, der tidligere var specialpædagogikens børn. Og det er jo ikke helt få, fordi med 96% lovgivningen, eller 96% mål, så er det jo imod væk nedbringelse fra omkring 7% i specialskolen, da det gik højst, specialskole, specialklasse, og så til 4%. Og kigger vi ud over, hvor mange er der egentlig af dem, vi plejer at kalde specialpædagogikens børn, inklusive udviklingshemmede og autister og ADHD'ere og andre, så er det omkring 9% af alle elever, der kan få den karakteristik. Så på den måde kan man sige, at det er korrekt, at der er en meget stor del af eleverne, der tidligere var potentielt uegnede, der nu skifter ham og er måske egnede. Hvis jeg skal køre skolen igennem, og nu kommer der så en lang række relativt korte, ja, det bliver, men i hvert fald, vi prøver at tage nogle af de overordnede mål. Og der vil sige, at det, der er foruroligende, det er så det nye skolepolitiske kurs, og det er ikke så meget de tre overordnede mål, men det er de nederste, jeg tager nu, de kvantificerbare mål, der er for skolen. Altså skolereformens succes skal måles, og den skal måles og udtrykkes i tal. Det er moderne. Men jeg må sige, første gang jeg læste de fire målbare kriterier, der var for, hvornår skolen var succes, så synes jeg, det var i hvert fald mildest talt overraskende. Den øverste, mindst 80% skal være god til at læse og regne i den næste plan, yes. Den sidste, elevernes trivsel skal øges, yes. Men de to midterste, altså halvdelen af de fire succeskriterier, de bliver udtrykt ved, at andelen af de allerdygtigste i dansk matematik skal stige år for år, og andelen af elever med dårlige resultater i nationale test for læsning matematik skal reduceres år for år. Så altså mange ord er der lige pludselig der et break, der handler om, at der skal komme flere og flere af de allerdygtigste, og dem, der virkelig ikke er dygtige, dem skal vi helst, så at sige, gøre lidt færre. Og der ligger et brud med almindelige måler til at tænke i skole på, med at så at sige, at vi skal have alle sammen løftet. Men her handler om, præcis som i konkurrencestaten, det er faktisk en succes, hvis der kommer tårtende mange flere af de allerdygtigste, og så en lille bitte smule færre af de allerdårligste.
Det er en anden måde at sige, at det, at de bliver, så at sige, tålt i skolen, er i sig selv et succeskriterie. Men det tyder på, og det er så det næste, at det tyder på, at når vi så kigger på, hvad der er sket i forhold til lærerne, og nu er jeg glad for, at der er langt til Jens Christian, det er, at det billede, jeg har fået også nogle projekter med til, blandt andet undervisningsdifferentieringsprojekter og sådan noget, det er, at det, der er ved at ske nu, det er, at inklusion knyttes til undervisningsdifferentiering. Det er sådan set den eneste direkte vej ind til ordet inklusion, hvis man går ind og kigger på skolereformen i praksis. Men det, der så ser ud til at tegne som billede, det er, at undervisningsdifferentiering, så at sige, også i høj grad får support fra lærerne til, at det kan være holddannelser i dygtige og udygtige, eller drenge og piger, når man kan være, ikke? Af den grund, at det er blevet legitimt igen, og nu er jeg på halvvejs gætværk, det er blevet legitimt igen, ikke kun over livsstermaden på lærervalget at sige, der er sgu de dygtige, og så er det der knap så dygtige. Det er så at sige blevet normalt igen at sige, der er altså nogen, der er dygtige, og så er der nogen, der ikke er særlig dygtige, og dem, der ikke er særlig dygtige, de bliver det nok heller aldrig. Jeg har taget nogle enkelte citater med fra et projekt om undervisningsdifferentiering, som jeg lavede sammen med blandt andet Susan Tettler og flere fra Undervisningsministeriet. Og der var simpelthen sætninger, og nu skal I tænke på, at det var gavede lærere, der for åbent mikrofon karakteriserede deres klasseelever på den her måde. Jeg går lidt i dyd af, at eleverne godt er klar over, at vi ikke alle sammen er lige dygtige til det hele. De elever, der kan, de skal nok klare sig, og dem, der ikke kan, de kan ikke ligegyldigt hvad. Det er altså lærerudsagn, det her. Anno 2013. Jeg synes, det er vigtigt at være klar over, at det ikke kan nytte noget, at vi tror, at vi kan få alle sammen op på et bestemt niveau, og derfor synes jeg, det er okay at gøre en forskel. Middelgruppen, de har problemer nok med at være med, men de fagligt svage, de har ikke en chance. Det er dem, jeg kan se, sidder og stener. Det var matematiklæreren, det sidste. Men altså mange ord, at der ser ud til i lærerstanden også, og lige pludselig opstår det billede med, at det er legitimt at tænke i forskelligheden inden for den normale klasse. Og det gør, og jeg tager ikke moralsk stilling eller noget her, jeg siger, og det er muligvis også en nødvendighed, fordi hvis de på samme tid skal gøre noget for alle sammen, og de allerdygtigste skal meget dygtige, ikke, så nytter det ikke noget, man så at sige mener, at man har en umulig opgave ved at få alle dem, der har det til vanskeligere end andre, ved at komme op på niveau, og derfor bliver legitimeret af, at man siger, okay, der er desværre nogen, de er måske egnede, men de når sgu aldrig ret langt. Det får mig så over i de to problemstillinger, der især knytter sig til gruppen af, hvad hedder det, af de tidligere specialpædagogikkens elever, nemlig at når man så siger, hvad er trivsel, og læser reformteksten igennem, så handler trivsel om det, jeg så har kaldt ro og orden, som trivselsformel. Prøv lige at se, hvad der står omkring det i, hvad hedder reformteksten. Trivsel og undervisningsmiljø, det er gode kammeratskaber og et godt skolemiljø uden undervisningsforstyrrende uro. Det er en forudsætning for, at eleverne har lyst til at lære og mulighed for at lære. Så vil jeg sige, at det handler om, at trivsel er lige med ro og orden, og til prinsen ud, generelt skal øges fokus på bedre undervisningsmiljø, bidrage til et bedre fællesskab. Her er udviklingen af klare og obligatoriske indikatorer for et godt undervisningsmiljø, trivsel, ro og orden. Så altså, vi vender tilbage til, så at sige, ro og orden skolen og classroom management og hvad det hedder alt sammen. Men det vi også må konstatere, det er, at præcist nogle af de nye elever i skolen, og der tænker jeg især på ADHD-børnene, altså hvis der er noget, de præcis ikke kan, så er det jo at håndtere ro og orden. Og derfor har skolen lige pludselig et uafgjort problem, nemlig at man siger, det handler om ro og orden, det må vi kræve for, at alle kan trives, og så har man en ny målgruppe, for hvem præcis det at være ro og orden er, at deres karakteristik er, at det er det, de er svært ved. Det åbner op for en anden diskussion, som jeg ikke kom ind på her, men der er jo en løsning på det, og det er øget medikalisering. Men i hvert fald er det, der er problemet, og så kommer den anden problemstilling, som er faktisk for mig at sige det mest lovende, der er ved skolen, når man kigger på en del af specialpædagogikens tidligere børn og unge, nemlig skiftet fra at tænke i, at mål, det er nogen, der ligger langt ud i fremtiden, til så det, der ligger i den læringsmålstyrede undervisning og i
altså i de nye, hvad hedder det, forenklede centrale fagmål, eller fagpære, hvad hedder det, ja. Men hvor i hvert fald den tradition, eller ikke tradition, men et billede, jeg meget ofte har haft gennem årene, når jeg har arbejdet med både socialpædagogiens elever og specialpædagogiens elever, har jeg været, at det på en måde virker fuldstændig noller, undskyld mig udtrykket, at forsøge på at møde, lad os sige, et barn med autisme, spektrumforstyrrelse. Nu må du høre, hvis du lige giver den en skalle her i anden klasse, ikke, så vil det komme dig rigt til gode i 9. klasse. Altså hele den der forestilling om, altså anstreng dig nu, og glæd dig til belønningen senere. Altså det er jo præcis det perspektiv, der er meget, meget svært ved at give mening for en del af de meget anderledes børn og unge. Og derfor kan man sige, at der er det en fordel så at få det brudt ned i mindre enheder, således, og det er den første sentens her, altså frem for at skulle sigte mod omfattende mål, der ligger stykker ud i fremtiden, er det nemmere at sigte mod mål med en kortere tidshorisont, der successivt fører frem til det endelige mål. Det synes jeg lyder lovende i forhold til gruppen også af fagligt svage elever, og elever, der har enormt svært ved, så at sige, at bide på lære for livet, som tendens allerede fra førskoleklassen. Men så kommer problemet, at det, der så bygger på, det er, at man skal lave individualiserede læringsmål, og så kommer det, at der skal man adressere, at det, der er det vigtige, det er, at børnene forstår, hvad der bliver snakket om. Jeg tager lige en anden passus med, det er nummer to, at det, man så skal, det er en vejledning til den læringsmålstyrede undervisning, ikke? Læringsmålene forklares for eleverne, så de forstår dem. I læringsmålstyret undervisning er det afgørende, at eleverne kender målene, forstår dem og selv kan medvirke aktivt til at nå målene. Det kan bidrage til, at de får ejerskab til målene. Og det sætter en voldsom streg under det, der vel nok er det mest oversete problem i forhold til nogle af specialpædagogien eller de anderledes børns vanskelige i skolen, nemlig at de har ualmindeligt svært ved at forstå, hvad det egentlig er, der bliver snakket om. Jeg vil tillade mig at lave sammenligning med, at det, som skolekulturen i høj grad, altså den ordinære skolekultur i høj grad bygger på, det er den sunde fornuft. Jamen, du må da kunne forstå, at, ikke? Og hvis du gør sådan, så sådan, altså, man dog bygger på, så at sige, common sense forståelse. Og præcis common sense forståelse er noget af det, som volder specialpædagogiens, eller en del af specialpædagogiens elever, voldsomt kvaler, fordi deres problem er jo, at de netop ikke forstår. Eller så kan man snakke om mentalisering, jeg håber, vi kan komme ind på det senere. Men det siger, at vi har så set uafklart spørgsmål med skolen, med at de kortsigtede mål er gode, men måden at sige, at det vigtige er, at eleverne forstår præcis, hvad det er, så går det bedre. Og så er der så en katalem i, hvad hedder det, i læringsmålstyret undervisning, som så giver, synes jeg også nok, noget at spekulere over. For man kan så sige, at jamen, hvis der nu skulle laves individuelle læringsmål til alle, og de alle sammen skulle forstå det til hudløshed, ikke? Så vil det nok være svært at komme ret langt i en klasse med 26 elever. Så derfor er der også en passus, der handler om, og det er den sidste, læringsmål for det enkelte undervisningsforløb kan med fordel formuleres sådan, at de er optimistisk udfordrende, men ikke sværere, end at det er muligt for et flertal af eleverne at nå det. Det må jo sige sig være en interessant sætning, fordi hvor mange er så mindretallet? Og er der hermed en accept af, at jamen altså, så må de klare sig så godt de kan. Det får mig over i den anden, hvad jeg synes er interessant, og det er jo det, alle snakker om i skolen, og alle lærer til stede her, vi også i, kunne sige hattig i søvne, men i hvert fald, at det andet, det er, at det er vigtigt, at der bliver sat højere faglige forventninger. Og det er ved Gud en god ting. For hvis der er noget, der så har været karakteriseret specialskolerne, specialklasserne og også internt skoler, som jeg har været del med i forhold til anbragte børn og unge, så er det netop at forståelsen af, at man må hellere sætte for lave faglige krav. Og det er der, vi har det deficit, at de speciale undervisningsinstitutionerne har så sigt glemt at tænke i faglighed, fordi det var vigtigt at have det godthed. Men samtidig har vi så det problem, at det ser ud til nu, at højere faglige forventninger, det næsten bliver sådan et mantra for, at der skal bare stilles højere faglige forventninger. Og det kører så lige præcis ind i en anden problemstilling, som handler om, at det, der er afgørende, det er, hvordan man stiller tilpasset forventninger.
Jeg har i et andet artikel sammen med Jon Arnfred fra Aarhus diskuteret det her meget, og han fører, synes jeg, med stor fylde frem i debatten eller i vores diskussioner undervejs, at hvis der er noget, der karakteriserer alle børn, uanset hvilke vanskeligheder de har, uanset hvilken diagnose de måske har, uanset deres sociale baggrund, så er det, og jeg tror endda, han højstemt siger, så er det så at sige mennesket iboende, at man altid vil forsøge på at leve op til omverdens forventninger. Fordi det er det, der gør, at man kan være del af det sociale. Og det er så blandt andet også med reference til, hvad hedder det, Green, som vi også snakker om det, som så kan sige, at det vigtige er, at alle vil gerne leve op til omverdens forventninger, men så har det lige to problemstillinger. Det ene det er, hvis de forstår forventningerne, og hvis de er sat tilpas højt. Og der har vi så haft problemet, at mange af dem forstår ikke forventningerne, hvis de bliver sat for højt, eller at de er omgivet af velmenende speciallæger og specialpædagoger, som så siger, at de godt, og derfor har sat for lave forventninger. Så altså, der har vi det andet problem, som jeg vil pege på, og der kan man så sige, at det er for mig at sige nok de centrale diskussionspunkter i skolen i de kommende år. Altså, er vi virkelig ved at gå væk fra den lighedsfremmende skole til at sige, at det er godt, at der er mange, der bliver meget, meget dygtigere, og så lever vi nok med, at der er flere, der ikke klarer sig ret godt i den inkluderende skole. At trivsel, det handler om ro og orden. At den læringsmålstyrede undervisning har, altså er vel nok det største didaktiske udfordring sammen med de højere faglige forventninger. Og så er der så to lidt mere praktiske problemer, som jeg vil afslutte med. At det, der er jo voldsomt frem i præstation af skolereformen, det er jo tid til alt det andet, eller det, der så bliver kaldt understøttende undervisning. Og der er det altså, jeg var meget chokeret, da jeg kom ind og læste timeplanerne, altså de obligatoriske timeplaner for efter skolereformen. For der viser det sig, at hvis man siger, okay, understøttende undervisning, der er x antal timer, der skal gå til lektielæsning, lektiehjælp, der er x antal timer, der skal gå til bevægelse, krop og bevægelse. Der er typisk en time, der vil gå til klassens time. Så er vi faktisk i en situation, at der er nogle skoler, hvis de kører på det absolut maksimum antal undervisningstimer, at så er der simpelthen minus på kontoen for understøttende undervisning. Altså meget andre ord. Ideen om den understøttende undervisning ser ud til, hvis man kigger på timetabellerne, at den så at sige er jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det, men er en, der er en god idé, men den eksisterer ikke. Som anden lektielæsning og krop og bevægelse og klassetime. Og der kan man så spørge, om det er, fordi vi så bliver holdt for nar, eller om det er, fordi at det er noget, der så i de kommende år skal laves om. Og ellers, så næsten som sædvanligt, fremhæve, at det, der måske er, den brutale murbrækker for nogle af de tendenser, der i dag går i retning af, at de bedst fungerende elever skal så at sige ydes mere hjælp end de dårligst fungerende. Og det er simpelthen altså det regulære spørgsmål om forældrenes pres. Altså, det har jeg altid været, der i hvert fald siden privatskolerne for alvor fik lidt i sejlene. Men mit billede er, at med skolereformen er der ikke længere klare argumenter for at afvise forældres krav om, at deres dygtige Peter skal have alt den støtte, som han ikke fik tidligere. Så altså et billede, som rummer en del dystre toner, men hvor jeg dog også, og det vil jeg godt gentage, vil sige, at jeg mener, at der er nogle klare potentialer i den kommende årrække, og det der i hvert fald også er en klar konklusion, det er, at det vil ikke være nogen god løsning og så at sige genopfinde specialskolerne, hvis vi tænker på specialskolerne, som de har været op gennem nullerne, hvor der ikke har været meget blik for, hvad det faglige egentlig betyder for et barns fremtid. Det var ordene. Tak fordi I lyttede.